Bro fik lige fast track, fordi hun så og snakkede om, fuck mig, hun skulle tisse. Det sagde jeg sgu da ikke. Der kom ikke en skid op der. Så er vi kommet ud i lufthavnen, og vi har lige været på John the Juice. Marker her, hun kigger lige på bøger. Hun går og ser sådan lidt mystisk ud. Kan du løfte dine fødder? Jeg har snakket om det, bro. Nej. Grimme dyr. Så er vi klar. Och lite senare under flygningen ska jag tillbaka med... Placera handbagaget under stolen framför dig. Inför start och landning ska tyngre föremål som väg. Så har vi købt her True Dates, og vi har købt den med peach. Klar. Ej, det smager godt. Jeg kan ikke spise det. Jeg ved ikke, jeg kan ikke lide konsistensen. Bro, skal jeg allerede til at sidde og skrive dagbog? Ja, jeg kan være klar, jeg kan finde min kuglepind. Altså, Violetta. Nej, det er fucking så vi kan spille kryds og bolle. Hun skriver bedst, når hun sidder i flyet. Songwriter. Jeg er i gang med at lave en bane til os. Slap af, bro. Det er en vodka mojito. Det lyder sgu da lækkert. Men jeg tror, den bliver god stærk. Fuck, men du putter bare det hele i. Nej, skal jeg putte det hele i? Ja, nu har jeg også gjort det. Vi er lidt together. Stewardessen, hun sidder bare og griner fuck meget af os. Jeg troede, det var sådan en glas, der var blandingsforholdet var. Du vil helst være fucking tørstig i 24 timer. Ellers skal jeg virkelig pisse i 24 timer. Vær tørstig. Ja, true. Pris på den her. Vi er fremme, og der er så meget at sige, men nu skal vi have noget mad nu, og det skal være nu, og det skal være nu. Oh my god, og så koster det bare 3 milliarder. Med vandmelon? Ej, what? Det har vi sgu da ikke i Danmark, det her. Fuck sker der for, at der stod på hotellet, da vi bestilte, at der var aircon, ikke? Så siger de så nu, at det koster 70 euro. What the fuck? Ja, nu skal vi lige tage en nat og se, hvordan det bliver ude. Ikke nu. Jeg er aftenklædt. Mornings. Morgen. Laura, hun sagde, hun godt tror, hun kunne lave en bombe her fra altanen dernede. Og jeg står bare og tænker, der er sådan... Okay, der vil jeg faktisk give dig ret, der er nok lidt langt. Men lige nu, der skal vi finde noget morgenmad. Vi har så fundet et sted, vi vil sidde. Og i dag skal vi bruge den på sådan, du ved, se stranden, ned og høre ved havnen. Hvad for nogle bådture der er. Det er bare lækkert. Dejligt. Så det her det er faktisk den billigste snorkelmaske, jeg nogensinde har fundet. 12 euro, og vi har fået en der. Og så har vi købt den der, den koster 10. Det er lige dyrt, men han synes den op for os på sådan fucking billigt. Og så har vi lige købt en bådtur ind i de her grotter. Jeg tror slet ikke, man kan høre noget, men det er han bare puster her i baggrunden. De er meget strenge her. Man skal sådan, hvad så hver gang man går ned i poolen? Eller okay, jeg ved godt, det lyder sådan, som om, at det er sådan, det er ret... Eller sådan, de gik og holdt øje med, om man gik ud og skyllede sig og tog solcreme på, sådan virkelig nøjeren. Man må heller ikke have badedyr i poolen. Jeg blev altså lidt skuffet. Japan, han så mig stå og puste den op, og sagde ikke noget. Jeg er min son, jeg er ligeglad. Jeg skal være ung, jeg er ligeglad. 100 op at spendere dem, jeg kunne lave dem i søvne. Ja. Jeg var faktisk ikke så stor med det. Det der mystiske vand på mig. Min er blå, fordi at mine... Den her er også blå. Fuck, man er fede, bro. Det her det er min yndlingssko, man kommer ind til de to. Det er bare sådan... Jeg tager dem i skolen. Ja. Nej, jeg mistede solen. Nej. Jeg tror, vi skulle få rigtig. Tak, skat. Jeg skal med det hårde lys. Ja, det jeg har at sige, det er bare, at... Jeg var kun happy over i 10 minutter. Can I get it? Okay, hallo, vi går op og spørger nu, om
skal vi ud og sejle. Så det her det er vores fjerde og sidste drink. Jeg forstår ikke, hvordan det skete. Det er sygt nok, vi var ikke engang sådan så sent oppe, men jeg har fået lavet braids. Og det har Laura også. Ja, og vi skal lige forbi have noget vand og måske nogle fersken eller et eller andet mad. Og så er det simpelthen bare bådtur. På sang eller et eller andet skal jeg. Ja. Altså, hvad er det, der foregår? Vi har lige spist toast. Kan du lige sætte dig der? Nej, det kommer simpelthen ikke til at ske. Må jeg godt fjerne mig nu, fordi den der lille ring? Ja. Fandme på Paxers Island. Vi gik bare forbi den her restaurant, og så vi bare tjeneren kom gående med 2 fucking carbonara og tænkte bare, ja tak. Jeg synes også ham der i går siger sådan, eller der spørger om de er søstre. Og jeg er bare sådan, jeg siger til ham, but like, we're complete opposites. Jeg er jo sådan, lidt one piece of melted dark chocolate. Du er sådan en glas mælk, sådan. Det er sådan ærligt. Dommedagen Vi her. så fucking 2 mænd, der faldt her før. Så jeg skal fandme ikke gøre igen. Klokken er 17:39, og vi har stadig tømmermænd. Det dulmede det, når man var nede og svømme. Ja, udover da det var, at vi havde en nærdelsesoplevelse, så jeg fucking var nede i vandet, ikke? Der er fucking mange mennesker. Og folk de skubber til en, og en bliver sådan, jeg følger mig med i Titanic. Og så kommer der en kæmpe stor båd og sådan, flyt jer. Jeg var sådan, fucking vanligt. Ærligt, jeg havde lige så grædet der. Du kunne godt mærke det lidt på mig. Ja, yeah. Men også at du skal have de der shorts, mand. Fuck, der var du også bare sådan. Det er fordi, at jeg havde booty shorts på i dag. Det er det der, når man er lidt thick. Ja, det er vitterligt. Definitionen er at være egotisk i morgen. Og køre til Waterfalls, Arkan River, dab on it, og måske skal vi zipline, men altså vi har allerede brugt sådan på... Ja, vi har brugt 5.000. Og vi har været her i 2 dage. Det er fucking godt. Apropos minushour, så kom jeg også i dag til, at da vi sad på den der båd, så er der så en familie ved siden af os, og så er den dreng går op til hans forældre og sådan, så vælter han, og han er sådan nogenlunde på alder med os. Han vælter, og så kommer jeg til, fordi jeg tænker, at han jo ikke forstår, hvad jeg siger, men det er jo et engelsk ord, så siger jeg, haha, minus aura. Og så kigger han på mig og sådan... Og så han griner sgu da fucking meget. Ja, men det var stadig pinligt. Nobody knows like you do. Nobody gonna... Yet another day, another sleep. Hvor er det seriøst. Ekstremt. Oh yeah. Yep, honey. Honey boo. Jeg havde jo tænkt os, at vi skulle til det der Arkan River i dag, fordi vi ville lege nogle scooter. Der er sådan alle mulige forskellige sådan scooterforretninger dernede, hvor man kan lege. Men de har fandme alle sammen sådan udsolgt for dem, der er små. Nogle af dem, hvor man skal bruge det der B-kørekort, det som vi har med vores kørekort. Så vi var sådan lidt fucked. Og så blev vi løbet op til sådan en taxistation-agtig. Ja, så var det lige fucking dyrt, men så er vi bare nogle fucking curlingbørn. Okay, der skal lige til detalje til der. Det her, det er sådan et familieejet hotel, tydeligvis. Så det er sådan, jeg føler ikke, at jeg kan gå ned til sådan en hotellejer. Det er fucking granny, der sidder og ejer poolen. Konen, der er rengøring og sådan. Så jeg føler ikke sådan, jeg kan gå ned og sige noget. Men sådan, i går, da jeg sad og talte eller bare sådan, jeg havde virkelig mange... Og ham, der ejer hotellet i forvejen, en fucking kont. Ja, jeg talte så mine penge her sådan, ja, i går-agtigt, og så sådan, havde jeg talt, og så sådan, da jeg kommer og sådan, skal til at kigge i morges, da jeg skal købe kaffe, så kigger jeg sådan ned i min punkt, og sådan, what the fuck? Og sådan, jeg har fået stjålet fra min punkt over 100 euro.
Men jeg ved bare ikke helt, hvordan man kommer derover. Fuck det der, vi gik fucking 20.000 skridt i klapperfest i dag. Er det nogenlunde væk? Ja. Altså, det er seriøst. Altså, der er en timer på måske 10 sådan millisekunder. Ved du overhovedet, hvad det er, jeg vil sige? På ens fødder, der går ondt. Ja, for. Seriøst, så skulle jeg bare lige op og tisse. Hvad er det, hun laver? Is she dead? Og du sådan... Bliv ved. Fuck, du har talt. Du er fucking onkel Rej, bro. Fuck, den smelter også hurtigt. Herligt. Laura? Hun har stadig ikke fucking aircon. Jamen, jeg skal forklare det, fordi jeg er i stand til at hjælpe så meget om det. Først for soluted this. Er det en kisesne? Ja. Ja, så sådan... Ja, hvordan skal man overhovedet starte det her? Det starter lidt med, at sådan... Men til at starte med, så er ham der Akris der bare... Han er bare en fucking... Altså sådan helt sygt. Han gjorde det der sygt sådan for lejen der, da der er, at Laura skal sige et eller andet, så han så... No, you cannot say, no, what, you have to listen. Og Laura bare sådan, bro, vi forstår ham ikke. Og han kan vente. Og så i går, da det er, vi har været ude ved det der Paxer, så kigger Laura så i hendes punkt. Umuligt, vi har brugt, altså vi var sådan, fuck, vi har brugt flere tusind kroner og sådan, det var, jeg tror endda, at vi har brugt... Nej, der, wow, nu ringer det et andet. Sverige. Okay, ja, vi snakkede lige med de der Apollo, og de ville lige ringe tilbage, fordi at de skulle lige have fat i sådan en agent eller sådan noget der er hernede. Ja. Men det der bare er, det er, at vi har fået nakket fucking mange penge først, at der tænkte jeg i hvert fald lidt sådan, nå okay, måske er de bare blevet væk på værelset, eller vi har brugt dem på et eller andet, vi ikke vidste være, og sådan, ja, der var også lidt her, det er nok rengøringsdamerne, der har taget dem, agtigt. Men vitterligt, Laura havde 35 euros i sin bog, og hun har ikke haft dem med i dag, og så kommer der vores nabo ind og banker på vores dør, sådan, hvordan vi oplever dem her, fordi de har oplevet også at ubehagelige og sådan lukke lidt nedværdigende. Så havde hun også oplevet, at hun kom ind på sit værelse, fordi hun havde glemt sin snus, og så var de i gang med at gøre rent, og de havde åbnet vinduerne, og hun lukker dem. Og så kommer hun tilbage igen, og så er de ligesom åbne igen, og der har der altså ikke været nogen rengøring derinde. De har så været inde efter hende. Ja, efter at der også er blevet gjort rent, og hun sagde også, at der lugtede ikke af rengøringsmidler den gang nummer 2. Så det er sådan, det er virkelig underligt. Og det er også bare sygt ubehageligt, fordi jeg ved i hvert fald, du har dit kort på din telefon, Connie. Ja. Men der, hvor mine kontanter ligger, der har jeg mit fysiske kreditkort, og jeg er bare sådan lidt fucking irriterende, at de allerede har stjålet over 100 euro. Hvis jeg også nu sådan skal være bange og gå og være nervøs for, at de har taget billeder af mine kortoplysninger og bestiller alt muligt lort online til deres fucking lortepool. Altså de spørger, der er en grund til, at der ikke er nogen mennesker dernede. Ja, sådan... Vi vitterligt, vi kommer at drive både ned til poolen, så de sådan, have you showered? Sådan, ja bro. Når Pookie bliver overvældet af situationen. Ja. Jeg siger bare akavighed shutdown lige om lidt, når vi ruller ned gennem poolområdet. Med vores bagage. Sådan 4 dage før. Og de der Adams fra Apollo, vi ringer til Apollo og siger problemer, bla bla bla, og at der bliver taget ting på vores værelse. Så ringer de til fucking hotel. Og siger, at vi har sagt, at de har taget ting. Ja. Og så no shit, at hotelejeren ikke kommer til at sige, ja, det er min kone, der ringer. Det er et ord mod ord. Ej, hvor var det gik. Det er så akavet, det bliver også. Og sådan noget på det værste ved det hele, ikke? Det er, at vi siger endda til hende her, rejseguiden, at grunden til, at vi ringer til Apollo, er fordi vi gerne vil flyttes til et andet hotel, fordi vi føler os utrygge. Og at vi ikke har lyst til at konfrontere dem, fordi dem ved siden af havde konfronteret med noget sengetøj, og så var ham der hotelejeren bare flippet. Og sådan, det er jo ligesom det, der var pointen. Det er det der med, at hun ikke engang selv tænker over, at det... Ja. At selvfølgelig vil vi bruge et andet sted. Okay, vi er ved at lukke lidt krisepakke.
hun så også fortælle os, at der er fucking kamera nede i omklædet, hvor mig og Laura har klædt op nøgen i dag. Jeg tror, vi ikke lader skære det med det. Nå ja, vi har fået et nyt udtryk, fordi jeg er low-key klippet skråt. Nå, men det er jo fuldstændig sindssygt. Prøv at se, hvor meget søde. Jeg har aldrig fået travlt til at glemme badedyret. Vi havde været fucked, hvis vi ikke kunne komme herhen. Så I'm grateful for whatever. Og det har været så fucking lang en dag, at nu skal vi bare have noget mad. Det skal være nu. Status er der ikke nogen fucking fejl. Vi er ude at spise nu. Vi har sat vores ting ind på det nye værelse. Det er mindre end det, vi havde før, men der er kun så allerede nu bedre. Vi har bare smidt alt vores lort. Det er bare hulter til bulter, fordi vi havde bare travlt med at komme væk. det ligner, der har været fucking moshpit inde på vores værelse. Ja. Ja, på vej ud, så møder vi så også et britisk par, som faktisk spørger, what has happened, are you okay? Fordi jeg tror godt, de hørte, at han sådan lå stod og skille os lidt ud, da vi skulle til at tjekke ud. Og så fortæller hun os sådan noget, leave while you can. Og så sagde hun også til os, at der var kamera i omklædningsrummets gang. kan vi lige snakke om? Er det mens vi står og snakker med hende? Så kommer der en dreng, og det er dansker. Og så han går op på trappen, og så vælter han og falder ned ad trappen. Det er fucking det sjoveste i hele mit liv. Skål. Skål, Pookie. Limoncello. Brezzana bro. Når dig og din bro bare er nogle burger lovers. Det er når man er fucking bange for at blive skoldet, fordi at man har så ondt i hovedbunden, at der kommer sådan nogle gule knopper. Alt muligt, altså det er fucked up, man. Og mine piller. Jeg ligner den sygeste turist i dag. Men jeg skal sige først til Så er der købt hat og morgenmad. Det er lækkert. Altså mit hoved gør så fucking nas. Men jeg tror faktisk ikke, jeg har prøvet noget. Der er så flot, og vi skal bare derude af. Yeah, yeah, yeah. Flot. Altså jeg ved godt, at det måske er et dumt spørgsmål, men hvordan kan der bare blive ved og ved med at komme vand? Bro, du skal ikke røre ved den. Det er en fucking rotte. Så rører jeg ved den, og så er der sådan en... Nej, det er æren! Hvor er det æren, det der? Bro, se dens hale. Den er sygt meget død. Den kan bare... Så rører man ved den, og så eksploderer den. Vi har seriøst lige været der. Og jeg svæver. Vi var lige ved at drukne. Oh, no, det er so much worse. Hvor vi ægte var ved at drukne. Hvor så skulle man holde den over vand og sådan Og så var det dagen, der bare lavede... langt ud i vejen. Og så gør hun sådan her med sin hånd. Så får jeg sådan en kæmpe klump i den mund. Og jeg havde bare ikke tid til at ikke kunne trække vejret der. Det var bare... Nu er vi... Eller nu har vi sat os på en lille café-restaurant. Og vi har sådan noget Greek salad og noget tzatziki og noget brød og sådan lidt. Og lige rest lidt. Vi har lige været op at gå i Akon River. Ja, man kan se, at der er lidt strøm her også. Ja, det er ret flot. Meget. Fucking lækkert. The Turkish to catch the Greek ladies and the children to keep them as slaves. And the ladies and the children. Den er 1,40 her, det er i hvert fald løgn. Det er lidt så besvimer du. Hvordan kan solen til at ramme mig lige meget, hvilken vej jeg kigger?
Hey, hej. Værsgo. Vi er med på mad, og så bedre styrer jeg vores ting. Og han klapper hele fucking boksen ud over bordet. I'm bringing a new one. And he did. Men det var bare synd for ham, fordi den var en cutie. Er den begyndt? 45 minutter for den her fucking pandekage. Jeg vidste slet ikke, en pandekage skulle have så lang tid på panden. Skal vi i byen eller hvad? Frank. Nu er vi oppe at se et slot, og vi står og kigger ned på den anden side af stranden, fordi vi bor på den anden side, og vi skal ned og lave noget vandsportsaktivitet. Pizza nummer 14 med ekstra klodser. Tag for dig med en lille puggy. Yeah. Twin bitches, twin bitches, twin bitches up and on a jet ski. Imagine man faldt af nu. Fucking det sygeste. Så har vi på jetski, fordi det var det Laura gav mig en studentergave, ikke? Fucking sygt, ikke? Jeg har det sådan lidt, okay, jeg tror, at jeg vil få sådan en mental block, hvis det var mig, der kørte så. Vi laver aftale, Laura hun kører, jeg sidder bagpå. Og så har vi kørt sådan 200, og ham der siger, be careful, do not gas that much. Og hun kører bare, så siger hun, jeg kan bare mærke, hun sætter bare spiller i bund. Og jeg holder fast i næsen. Og så siger jeg, og så lige pludselig, så sådan, tror jeg også, Laura bliver sådan, det her det er lidt voldsomt. Så hun slipper gassen sådan helt. Så den der jetski, den stopper jo, og vi flyver bare ud i vandet. Men det var jo fucking sjovt. Ja, det var fucking. Men altså, Fuck, det gad jeg så godt at se. Nej, jeg har kigget videoer. bro, feel in that mode. Vi lå i en baggård, eller det her lå i en baggård et eller andet sted, og det er virkelig nice og muligt. Det er en baggård. Hvad er det så? Det er sådan en lille skjult taverne i det Ja, sygt meget. Så er hun i gang. Så der fandme gjort kål på det meste. Ud af Laura, der lige skulle være 8 år gammel og købe en carbonara. Det er low-key fucking dårligt. Attack mode. Og jeg æder den. Jeg har lige fået sådan en boks her, og hun sagde, at det var på bordet derovre. Hun sagde, spis og så drik. Så det var sgu da ikke det, hun sagde. Nej, jeg lavede sgu det sjovt med. Nå, jeg var lige sådan, hvad? Ikke på bordet derovre, det er sindssygt. Her er der nogle krystaller derovre fra. Det er krystaller og klar. Hun sagde, just snip, and then we just feel a little kick, and then just drink. Okay, sådan generelt har vi været sådan lidt uheldige med sådan hotelejer her. Og det nye hotel, vi kom på, ham manden, han kan kun snakke fucking tysk og græs, så det var lidt svært at kommunikere, og han flippede ud på os her forleden, bla bla bla. Og ja, han forstod ikke, hvad vi sagde, så flippede han bare ud, og sådan, han kommer sådan bagefter og svarede på de spørgsmål, vi havde stillet. Jeg tror bare sådan, ja, meget sådan græsk, at man sådan stolt og ja, det er mig, der er rigtig på den, mand. Så vil jeg gå. Så siger han, kan det med dig? Måske betyder det godmorgen, eller det betyder det fuck dig. Nej. Og så løber han ind og råber af sin kone sådan, ja. Og så kommer hun så løbende ud med 2 cola i hånden. Ja, det var han altså. Hvem fuck var det? Så er det faktisk sidste aften. Yes! Ej, okay, eller vi tager jo hjem i morgen aften, men sådan... Det sidste sådan aften, hvor man sådan... Skal sove her? Ja. Ej. Det har været en fucking nice tur, og som jeg også sagde til Laura lige inden vi gik ud der, jeg kommer til at savne, at vi skal være sammen hele tiden. Og jeg sagde det sådan lidt i en joke, ikke? Nogle gange så er jeg bare lyst til at drikke. Men så siger Laura, det er vi jo. Ja, hold nu kæft, jeg ved godt, det går begge veje. Men så siger Laura så, vi er jo alligevel sammen hele tiden derhjemme. Men det er faktisk nok, så der går sikkert, jeg tror det går
et halvt døgn. Og så Bro, jeg ghoster dig, når vi kommer hjem. Du har allerede gjort det. Jeg har godt set, du åbnede mig på Snap for 24 minutter siden. Så. Altså, kan jeg vide, om det er en dessert, eller om det er... Skrub af med. Det smager faktisk ret godt. Så er der købt feriegave til kæresten. Og det er en lukker. Ja. At de laver iskaffe. 18:20 plus minus et kvarter. Og da jeg var på samme, så kørte den faktisk det der kvarter før. Så vi skal være deroppe 5 minutter over 6. Og klokken er 3:30. Så der er lige lidt tid, men egentlig ikke så meget igen. Det løber hurtigt væk. Især fordi lige nu er vi på noget mad. Og så vil vi gå hen og få en drink bagefter, og vi skal op til at spise færdig. Og... Bro, du når at blive bomberklat på din 6. drink. Men hvornår er det, man gør det? Det hammer, lammer, lussing. Nej, vi spiller sten, saks, papir. Ja. Og lussing. Nej, det er jo 1, 2, 3 nu. Hammer, 1, 2, 3 nu. Nej, hammer, Okay. lammer, Ja. Nej, sten, saks, papir. Okay, ja, det er samme. Sten, saks, papir. Nu gjorde du det engang. Nu hammer, lammer, lussing. Ja, men jeg sagde også sten, saks, papir. Før der sagde jeg sten, saks, papir nu. Men nu var det dig, der gjorde det. Sten, saks, papir nu. Hvorfor gjorde jeg det så? Fuck for det, liv. Bro, og så må jeg give dig en lussing. Nej, vi spiller sten, saks, papir. Det er jo fucking kedeligt. Jeg ligner den her gang nu. Og så siger hun til mig lige inden jeg går ud, you look gay. Men Jeg alligevel... undrede mig også over, at du ikke reagerede på det. Sådan der. Hun var sådan, thank you, have a nice flight. You look gay. Jeg skulle bare til at sige YouTube. Og ja, mens vi lige ser ham bag mig nuller sin tær, så vil jeg bare sige tak, fordi I så med, og tak til Laura for en mega god ferie.